Hey guys, I asked you guys to ask me some questions on Instagram and I got so many questions, so I'm going to answer them, and as promised I am going to speak in my native language because I think that it will make it more personal, and also I think a lot of you guys might be interested in knowing how my language sounds like, so let's go. What camera do you use for your pictures? Egentlig så bruger jeg bare min iPhone 6, hvor jeg så bruger Instagrams app til at redigere på, og det er egentlig bare det eneste jeg bruger. Jeg kan ikke rigtig lide at bruge mit spejlreflekskamera, fordi at jeg synes at det på en eller anden måde får billederne til at skille sig for meget ud. Så min telefon. What's your favorite Japanese food? Faktisk så vil jeg sige at jeg har en mere sød tand, når det kommer til det japanske mad. Jeg kan rigtig godt lide Daigakuimo, som er en japansk dessert, hvor at man steger søde kartofler sammen med honning. Jeg elsker mochi og sensei suppe. What classes you have in college? Jeg studerer japansk lige nu på universitetet. What is the name of your cute doggo? This is Spencer. Det her er Benza, og det er en blanding af en chihuahua og en terrier. Og hun er meget gammel. Og this is Petra. Det er Petra, som er min franske bulldog. Og hun er ret gammel. Any motivation tips for studying? Selv der kan jeg ret godt lide faktisk at ligesom holde det rent omkring mig. Jeg kan godt lide at holde mine noter pænt, så jeg ligesom føler mig organiseret. Jeg bruger sticky notes, og så eventuelt bruge lidt tid på Pinterest og få nogle idéer til, hvordan du kan sætte dine noter flot op. What's your favorite fruit? Bær. Alle slags bær. Melon. Elsker melon. What do you think your life will look like in 5 years? Jeg tror, at jeg nok vil bo sammen med Stefan i vores eget hus, og så har vi nok også vores egen lille buff. What inspired you to make this Insta account? Jeg har faktisk haft Instagram lige siden Instagram kom til. Så på et tidspunkt der faldt jeg så over de her 2 fyre. De havde lilla og blåt hår, og de kørte så et tema, og det må være en 4 år siden, eller mere. Jeg tror det er 5 år siden, at jeg fandt den account. Jeg kan bare huske, at jeg blev simpelthen så inspireret af de her 2 fyre, og ligesom kørte det her lilla og blå tema, og jeg synes bare, det var så fedt. Så der valgte jeg så selv at gå op i mine billeder. Der begyndte jeg så at bruge det samme filter på alle mine billeder, som er meget lyserødt. Og så efterhånden, så begyndte min smag ligesom at ændre sig, så jeg begyndte at gå fra det lyserøde til det mere naturlige, men gråligt. Og så er det egentlig bare bevæget sig ud til, hvor det er nu. I want to know, what is your dream job? Jeg vil rigtig gerne være stewardesse, faktisk, indtil videre. What do you do to fight panic attack or anxiety? Jeg har ikke angst, men jeg har oplevet panikanfald en gang imellem. Og det jeg plejer at gøre, det er, at jeg simpelthen tager mig en pause, hvor at jeg tager et høreværn på, sådan så jeg ligesom lukker lyden ude. Og så sætter jeg min telefon til 5 minutter, og så lægger jeg mig bare ned, og så fokuserer jeg bare på mit åndedræt. Og så ligger jeg der i 5 minutter, og så har jeg det oftest bedre, når jeg så kommer til bevidsthed igen. Did you decide to dye your hair white, and how did it affect your fashion? Det var meget populært på et tidspunkt at have hvidt hår, og jeg tror desværre også, at jeg hoppede med på den bølge, fordi at jeg synes, det var flot. Jeg havde mørkelettet hår, da jeg besluttede mig for at få hvidt hår. Jeg vil ikke sige, at det har påvirket min stil på nogen måde, andet end at jeg måske er blevet lidt mere afslappet fra, end da jeg havde mørkelettet hår. Biggest goal for the future?
Mit største mål i fremtiden, det må nok være at have det godt med det, jeg laver, og føle mig tilpas, hvor jeg er. Hvis du kunne lave lige, hvad du ville, og få penge for det, hvad skulle det så være? Altså, jeg siger det bare, hvis jeg havde 5 kroner for hver gang, at jeg overtænkte et eller andet, så vil jeg være rig. What are your favorite stores and why? Jeg tror, mine yndlingsbutikker, det må nok være Zara og H&M, fordi at de er ikke så dyre, og der er altid noget, man kan bruge derinde. Om det så er simpelt, som du kan sammensætte med noget, men du kan også bare finde rigtig mange fede ting derinde. Så det må nok være mine 2 yndlings. Hvad er dit yndlingsprodukt? Jeg bruger faktisk helst naturlige ting til min hud og mit ansigt. Gerne ting, som man kan finde i sit køkken. Jeg bruger rigtig meget honning til ting, og jeg bruger også rigtig meget kokosolie. Lige nu for tiden, der er noget af mit yndlings. Det må nok være Skin Foods Rice Mask Wash Off. Det er egentlig en blanding af en maske og en peelingscreme, og jeg synes, den gør bare huden mega blød, og den fungerer rigtig, rigtig godt for mig. En anden ting, jeg har brugt meget, det er en helt almindelig mandenolie. Og den bruger jeg både faktisk til mine hænder, og til mine fødder, og til mit hår. Så det må nok være min yndlings lige nu. What genres of anime do you like? Jeg ser faktisk ikke så meget anime, som jeg har gjort. Men jeg vil sige, at nogle af mine yndlings, det må nok være nogle daily life. Så Paradise Kiss kan jeg rigtig godt lide. Jeg kan også godt lide Say I Love You. En af mine yndlings, det må nok være Flowers of Evil. Another, hvis man skal blive lidt overnaturlig. Det er en gyser anime. Så det vil nok være mine 4 yndlings. Where in the world would you like to travel? Generelt egentlig, så vil jeg rigtig gerne se mere Asien. Jeg vil rigtig gerne til Kina, og jeg vil rigtig gerne til Vietnam. Og så har jeg også planer om måske at skulle til Kathmandu her til oktober. Which language you'd like to speak fluently? Jeg vil selvfølgelig gerne forbedre mit japanske. Jeg kunne også godt tænke mig at blive lidt bedre til tysk, og så kunne jeg faktisk også godt tænke mig at lære fransk. What kind of art do you like? Any. Jeg elsker poesi. Jeg læser rigtig meget poesi, jeg skriver rigtig meget, og det inspirerer mig meget generelt i min hverdag. Og så kan jeg selvfølgelig også godt lide generelt malerier. Jeg kan godt lide viktoriansk og mere barok-stil malerier. Det må nok være min yndlingsformer for kunst. Anything you wish you could be right now? Jeg har faktisk rigtig længe gerne vil til Frankrig. Gå ned gennem gaderne i Paris. Det må nok være noget, jeg gerne vil lige nu. Do you like tea? Jeg er faktisk en kaffedrikker, men ja, jeg kan godt lide te. What would be your ideal morning? Mine morgener, de skal helst være uden nogen form for stress. Så jeg står tidligt op, laver mig en stor og god morgenmad, gør mig klar. Så den mest ideelle morgen for mig, det må nok være uden nogen form for stress overhovedet. How do you keep your hair so light and healthy? Mit hår har faktisk været meget tyndt og tørt og slidt. Og jeg har efterhånden faktisk fået klippet alle de døde spidser af, og det har det virkelig godt lige nu. Men mandelolie og kokosolie, vil jeg sige, det er noget af det, der har reddet mit hår rigtig meget. Og for at holde det lyst, jeg bruger en silver conditioner en gang imellem. Jeg går helst udenom silver shampoo, eftersom at det ligesom tager håret ud. Hvornår begyndte du at interessere dig for japansk kultur, og hvorfor? Det er faktisk meget sjovt, fordi at jeg var meget lille, da jeg begyndte at interessere mig for japansk kultur. Det startede ud med, at jeg fik en manga-bog, der hed Magic Knights. Og så bevægede jeg mig så videre til Tokyo Mew Mew. Jeg faldt pladask for den serie. Og så begyndte jeg så lige så stille at opleve det her manga-univers, hvor jeg fik flere og flere af de her bøger. Så fortsatte jeg bare i mange år med ligesom at læse manga og se anime. Og så har det så bevæget sig over til nu, at jeg egentlig bare generelt interesserer mig for den japanske kultur meget mere end manga og anime. Jeg tror ikke, jeg har rørt en manga-bog i flere år nu. Anime, det kan jeg godt lide at se en sjældent gang imellem, men det er mere kulturen og stilen og generelt bare Japan, jeg virkelig godt kan lide. Do you speak well Japanese? Jeg vil selv mene, at jeg faktisk snakker ret godt japansk. Jeg kan det mest basale, jeg kan finde rundt i byen, jeg kan bestille på restauranter.
Jeg kan spørge om vej. Så jeg vil sige, at jeg kan det basale, og jeg kan nok til ligesom at gå rundt derovre. Men jeg vil ikke kunne læse en avis. What advice would you give to someone wanting to move to Scandinavia, especially from a hot place like Florida? How to be Scandinavian. Step 1. Pak alt dit sorte tøj. Step 2. Køb dig en fjeldrævetaske. Step 3. Tag din varmeste jakke med. Så er du klar til Skandinavien. Og skaff dig en cykel, så burde du falde rimelig godt til. Tell me about your tattoos and what they mean to you. Jeg har faktisk ikke nogen professionelt lavet tatoveringer. Alle sammen har jeg selv lavet. Jeg har på mine fingre, og det er egentlig bare en sløjfe og så 3 prikker. Sløjfen, det er en tatovering, jeg har med min mor. Min mor, hun har den samme sløjfe, som jeg har lavet på hende. Så har jeg 3 prikker, egentlig bare til pynt. Og jeg har på mit knæ, der har jeg en familietatovering, en lille elefant. Og det er en elefant, der blæser et hjerte. Hvad har jeg mere? Jo, jeg har en bjørn, som nogle af jer nok har lagt mærke til. Som er en tatovering, Stefan og jeg har sammen. Den er en smule skæv, fordi at jeg som sagt selv har lavet den. Hvad har jeg mere? Jo, så har jeg en hval. Og det er en stick and poke hval, som jeg faktisk også har lavet på mig selv. Den er lidt slidt, den trænger til at blive lavet op. Men den betyder egentlig ikke noget for mig andet, end at jeg bare synes, den er sød. For mig, der behøver tatoveringer ikke at betyde noget. De kan sagtens godt bare være flotte, eller være søde, eller charmerende i dem selv. Så jeg går ikke ind for, at tatoveringer skal have en speciel betydning. What kind of music do you listen to? Jeg lytter til alt. Altså, jeg har virkelig ikke nogen speciel musikpræference. Lytter jeg stadig til J-Rock. Witch House kan jeg også rigtig godt lide. Både klassisk, og det er lidt jazzet. Jeg kan også godt lide decideret metal. Jeg lytter til mange forskellige ting. Do you have any interests, hobbies? Jeg skriver rigtig meget, som sagt. Jeg kan godt lide at tage billeder. Jeg fotograferer meget i min hverdag. Maler gør jeg også. Og ja, det må egentlig være det. Og det var så faktisk alle de spørgsmål, jeg havde. Undskyld, at hvis der var nogen, jeg ikke lige fik svaret på. Men jeg håber, I kunne lide den alligevel. Og I'll see you next time.